vi kører. Vi kører. Kasper, du går kun ned til knæene, faktisk. Skal I helt under? Kasper, skal I helt under? Oh. Kom så, Janne. Du er godt nok meget pretty. Janne, Kasper han var jo helt under med hele hovedet. Det går der kun til knæene, så du er nødt til at sætte dig ned og så bare... Husk på hatten af. Jeg skal hjem og sko på. Husk på hatten af. Ja, du er nødt til at have hovedet under. Det gjorde Kasper. Altså kommer du til at høre for det. Fuck! Janne, husk at tage hunden af. Janne, hunden af. Jeg er på den lidt. Den skal du... Nej, det... Nå ja. Ja. Jeg fryser fast. Der var faktisk allerede is på, da vi kom herned. Hatten af. Ej, nej, Nej, nej. for jeg skal ikke have hovedet helt under. Nå, men det gjorde Kasper bare. Gør han Nå, det? det gjorde Kasper. Ja. Så ja, det tror jeg nok, du kommer til at høre for. Gør I det bagefter? Ej, nej, nej. Jeg tager på putteren. Du kommer til at få fast i den. Er I klar? Ja, vi er klar. Vi er helt klar. Ej. Nej. Åh, satan. Ej, Janne, hvorfor løber du ikke op? Åh, Ditte for helvede, hende har jeg glemt. Nej, det gør jeg ikke. Det er simpelthen det her. Okay. Åh, satan.